Hvad sker der med pladen? Jamen, har I ikke fået jeres egen merchandise? Nej. Så vil jeg være klar igen. Hvad skal der ske? Vi skal lave den stilforstærker, vi har snakket om. Ja. Og vi har så håbet på, at vi skulle tiksvejse den sammen. Det skal vi ikke, fordi vi har ikke lige fået fat i nogen tiksvejser. Nej. Så vi svejser det sammen med vores almindelige svejser. Og så håber vi jo lidt på, at vi skal lave det sådan, at vi har en pind på hver side hernede. Men igen, det kan jo godt nå at ændre sig, når vi lige kommer i gang her om lidt. Det kan det nemt. Det er det, vi skal starte med. Så må vi lige se, hvor langt vi kommer med det i dag. En klog af skade, så har vi jo lært, at man ikke skal love for meget, inden man får gået i gang. Så det må man sige. Så i dag der satser vi på at få stilforstærker gjort klar, og ikke mere end det. Nå, men Ken, der er egentlig ikke nogen grund til, at jeg render her og spiller Fandango. Det kan du sagtens gå og bygge selv. Så jeg sætter lige op til lidt timelapse, så kigger jeg lige ind til dig en gang imellem. Vi skal også lige holde noget Q&A senere. Jeg har printet en masse fede spørgsmål ud til dig, så ja, stay tuned, hæng på, vi ses, mand. Nå, hvad så Ken? Hvad så, Kasper? Vi vil lige tjekke ind og lige høre, hvordan det går. Jeg flytter det en lille smule. Mm. Og har sat dem på heroppe i stedet for. Og så har jeg en ting, hvor de skulle gå herned til. Men nu har jeg besluttet mig for, at de skal på her. Jeg tror, der er mere styrke der. Det er fordi, det var nemmere. Ja, nej, det sagde. Ja. Du kan prøve at se de øjebolde der, vi fik købt. Og du godt nok ikke lige helt dem, vi troede, vi ville få købt. Jeg håber på, at de var lidt finere, da den kom. Ja, jeg tror godt. Det går nok, alt sammen. Men ellers er det fint, kamera. Jamen, skal vi bare sætte noget timelapse på igen, og så skal jeg bare skrive? Ja, så bygger jeg lige lidt videre. Ja, gør det. Så tager vi lige lidt for den. Jamen, hvor er det der går, Ken? Hvad siger du? Jeg så, du skulle se at bukke i det og sådan noget. Ja, det vil ikke lige det her. Jeg har lavet lidt om. Jeg tænker, at papkassen vil godt få kommet. Så laver lidt om igen. Står og holder spændingen op. Det ved jeg ikke. Men det er også nødt til lige at give lidt mening, når man står. Men nogle gange så er det nemt nok, når man bare står og snakker om det. Ja. Teorierne kører. Det er ikke altid, det ender ud i det samme. Men sådan er det. Jamen, alle gode intentioner i verden. Det er noget eller det her, Kasper. Okay, jamen altså. Jeg er med på den værste. Jeg synes, det er fedt. Alt, hvad du gør, det er guld. Men det kommer nok til at kræve et nyt benskjold. Jeg tror ikke, det er godt nok, det der. Det tror jeg, vi bliver nødt til. Vi skal jo have et eller andet på i den anden ende til at spænde det her sammen med. Hvad synes du? Jeg synes, det skal ikke have fat i dem her, for det er så dusk, det der med, at den der er tykkere end den der. Ja. Ideen var jo egentlig, at jeg ville bare have haft dem til at ligge der ovenpå. Og så ville jeg have haft de stivere der imellem her. Ja. Og så vil jeg lave den her ned inde i midten. Bagefter. Skal jeg lige prøve det? Jeg prøver Lige lige nu står jeg bare og fortryder, at jeg overhovedet sagde... Ikke hende, hvad med det der stilforstærker? Ja, Så er koldt med en saben i gang. kan man godt, kan man. Ja, det er da sgu da godt fundet på. Jeg sidder bare lige og tænkte, jeg har ikke skåret den nok igennem til at brække den endnu. Den er bare lige klemt sammen. Altså nu når vi alligevel skal svejse det med den der max-svejser, så kan den jo godt fylde noget i. Jo. Ja. Nå, men nu vil jeg alligevel gå her og hygge lidt, Kenneth. Så kan vi lige tage lidt af det der Q&A. Ja. Kan du lige afføre dig alt det der lytteudstyr der? Jeg lovede sidste gang, at der vil komme lidt spørgsmål og noget med næste gang vi filmer. Og det står jeg jo selvfølgelig ved. Det er ikke... Når jeg lover noget, så ændrer det sig jo ikke til næste gang. Hensyder du til noget specielt? Både, jeg har faktisk to, der har spurgt om præcis det samme, eller påstår præcis det samme. Emil Lytved og Mikkel Bak. De påstår begge to, at fordækket vender forkert. Ja, skal vi til det igen nu med de skide dæk der? Altså, jeg tænker, det er nemt. Det bedste forsvar, det er ikke godt andet. Kom her. Ja. Igen, så styrer vi ikke, men vi går ud fra,
at dem, der har lavet de dæk, altså Bridgestone, den pil her, og så det fortæller jo ligesom, hvorfor vej det skal køre. Men er det ikke fordi, den bare skal være nede i bunden? Nå, jo, det kan sgu godt være, det i mig, så. Hvad sker der så, hvis vi kører den ned i bunden? Nej. Det hjælper vildt. Det giver ingenting. Det er jo stadig kørt den samme vej. Jamen, vender den ikke bare omvendt op på den anden side, så? Nå, så man skal, det er sådan lidt, som man kigger. Det kan være, der kun er pil i den ene side. Nej. Der er pil der. Men altså, uanset hvad, så kan man jo vende det, som man har lyst til. Men vi har vendt det, som Bridgestone foreskriver, det skal vende. Okay. Ja. Spørgsmål til Q&A vil høre, om der var mulighed for, om I kunne smide et bilhorn på joggen, eller om I kunne pynte den med noget med blå forlygter og LED i bunden plus bag i. Jeg tænker ikke, den maskine vi bygger nu, der skal vi ikke have LED-lys på overhovedet. Vi laver slet ingen strøm på den. Fordi vi skal have racertænding på, og vi skal have batteri-vandpumpe. Så det eneste, vi laver strøm til, det er vandpumpen. Det er sådan, det er ting lige nu i hvert fald. Så ingen lygter. Det vi har snakket en lille smule om, det var, om vi skulle bygge et eller andet fedt display til den, som den måske kunne stå i. Så umiddelbart så er ikke noget. Men umiddelbart så er ikke nogen Ford A-horn eller noget sådan. Jeg havde Ford A-horn på min Sony. Jeg havde Lavlund Motorsport har spurgt, hvad for en støddæmper skal I have bagpå? Det kan alle lige svare lidt på. Vi har lige været der og kigge lidt og fundet en rigtig fin Stage 6, så jeg håber vi snart at kunne vise jer. Koldt med! Det er sgu da ikke så tosset, det der. Du har lige gjort mig. Fri mig op. Fri mig op. Du holder dig selv ikke tilbage. Er du klar over, at jeg kan græde mig selv i søvn nogle gange om aftenen? Ja? Jeg har faktisk en god en her. Et rigtig godt spørgsmål, som jeg egentlig synes. Kanser.dk, han spørger. Kære Speedline, Kasper Kende. Nu har jeg dame undret mig godt og længe. Men hvordan kan det være, at I vælger at bruge sekskantede skruer Mondrago til nærmest alt? Er det grundet ease of use, eller ligger der andet til grund for det? Jeg tænker bare, at vi godt kan lide at bruge en brakkerbolle. Jeg tænker ikke, at den er så meget længere. Men der er ikke så meget i dem, det er bare, det var sådan lidt Man mere. kunne bruge alt muligt andet. Jeg kan godt lide at bruge en brakkerbolle. Så er der en, der spørger, hvordan skifter man håndtag på en Hot 50? Det har vi en guide til, har vi ikke? Jo, det har vi også vist. Jeg tror måske, vi laver sådan lidt mere guide-agtigt, når vi sætter det på den her. Der filmer vi det, så lægger vi det ind under alle modellerne bagefter. Så laver vi sådan en lidt lækker guide til det. Stay tuned, eller hop ind og se et af de sidste afsnit på PGO'en. Vi laver derinde. Der viser vi i hvert fald, hvordan man sætter det på. Vi viser det igen, når vi kommer her på den her. Det kunne være fedt, hvis I til foråret tog alle 3 vinderprojekter med ud på en bane, så man kunne se, hvad de kunne. Vi håber også, at vi kommer afsted til træf næste år. Måske mere end en gang, Ja, men måske det er heller ikke ikke sikkert. nødvendigvis træf, men jeg kunne godt tænke mig at lave en video, hvor vi tager dem med i stedet hen og lige lægger bålet lidt på. Bare sådan lige os selv med. Det får vi se til den tid. Så er der nogen, der spørger her, man bruger også Kahin-karburator på KTM-crosser. Har det på min KTM har tænkt på, om I ikke kunne bore den op. Nej, vi skal ikke til at bore i karburatoren. Den er lavet, som den skal være, karburatoren. Jamen det er det, jeg tænker, men altså, jeg blev nysgerrig, at læse spørgsmålet og tænkte, kan man overhovedet det? Jeg ved ikke, om der er nogle firmaer, der gør, men den er jo ikke lavet for sjov, sådan en karburator, sådan som den er. Så umiddelbart, så skal man ikke bruge. Det er ikke ligesom på en scooter, hvor man borer et hul ude under forlygten, og så får man lige 5 på toppen. Nej, så tror jeg, det er nemmere at pille speedometerkabel af, så prøve at sidde og puste i det. Det tror jeg, det giver mere på toppen. Eller suge. Ja, jeg ved ikke, hvad der er bedst. Så er lige en her, der spørger, at han har set alle afsnit og er helt vild med vinderprojekter, sådan, og det er Lukas. Og så spørger han, men hvornår kommer der nyt afsnit? Jeg har taget det med, fordi at så kunne vi lige nævne, hvornår vi smider opdateringer op, en gang for alle, så alle er på samme tid med det. Men der kommer et nyt afsnit hver 14. dag. Ja. Om tirsdag. tirsdag. Det er anden tirsdag. I hvert fald så godt, som vi overhovedet kan leve op til. Vi gør eddermame, hvad vi kan. Dag og nat er vi på for at få det til at... og det er jo selvfølgelig, mens vi laver vinterprojekter. Kan I ikke lave en video, hvor I viser, hvordan man sætter barstyr på en scooter? Der er også nogen, der har spurgt efter, om man skal barstyr på den her. Nej, det skal der ikke. Nej, det synes jeg nemlig heller ikke, men det kunne være fedt nok på et tidspunkt at lave en guide. Det kunne være, at vi bare på et tidspunkt. Det er ikke så godt. Ja, det kunne man godt, men det er bare lidt trist at lave den om. Vi har jo lavet alt det med lys i speedometer, så skal vi i hvert fald koble alt det fra, ja. Vi ser på det, men vi vil rigtig gerne vise, hvordan man laver en barstyr. Barstyr, anti-lights, hele puljen. Nu gider Kende ikke have mig herude mere, så nu sætter vi i gang med timelapse igen, så får han lige lov at bygge, og så vender vi lige tilbage om
det kunne være fint at prøve at lave barstyr på en. Ja. Det er da blevet lækkert, hva'? Så er spørgsmålet jo, om vi skal lade dem være, så det er 2 enkelt, eller vi skal lave noget, der sidder imellem hop af. Eller om det er bedre bare at lade det være, som pille 2 af. Altså, jeg fornemmer godt, hvad Chief Engineer han helst vil. Jeg spørger dig, hvad du synes. Altså, jeg synes, det er fedt nok, det der. Det er ligesom om, du lige har snydt lidt og givet lidt kærlighed, er det ikke det? Og det slævende lidt, jo. Nok bare erkende, når vi ikke lige havde noget til at skære sådan, så vi kunne skære det helt over, og så svejse det pænt sammen. Så man svejse, det er ikke så nemt med sådan en CO2-svejse, i hvert fald ikke for mig. Det er nok det, der bliver nødvendigt. Nogen, der så når du lige får noget farvelade af en eller anden slags. Nice. Det skulle da blive godt. Hvad har du gang i igen? Vi prøver at lave den, vi snakker om, at vi skulle have sådan en hernede, så man ikke kan få benen ind under, hvis man vælter. Eller hvad man nu skal bruge. til at opbygge moment, når man skal sparke sidemand. Ja, nemlig. Så har vi lige været ude og prøve at låne sådan en her. Se at bukke røren. Og så prøver vi lige at se, om vi kan bukke noget, vi kan få svejt på heroppe. På de 2 her. Spil til side 1. Altså, det er en fed maskine. Det er for langt, kan man. Det kan jo være, hvis vi lige bukker den lidt mere, ikke? Ja, den skal lige have noget mere. Og så igen. Og til fresh. Jeg synes, det er blevet godt. Det ligner, hvad det er, som vi lige snakkede om. Ja. Altså, de har vel lavet et stilbeslag, svejst med CO2-svejser, af en, der ikke er særlig god til at svejse. Nu er du for hård på det selv. Det er godt nok. Jeg synes, det er blevet fint, at vi selv har lavet det. Et eller andet sted er jeg faktisk så glad nok for, at vi selv lavede det. Vi kunne sagtens også sende det her ud i byen og få det svejst. Og så har vi jo, hvis folk de kan huske, at i vores Polini Dragster,
Der har vi sådan nogle carbonpaneler, om man vil, inde i stillet. Ja. Vi havde jo lidt på vores Malaguti, dengang vi havde den, og så videre. Og der har vi en lille stump over os. Det har vi så tænkt os, at vi vil lave et stykke af og sætte hernede i den her. Ja, og så kommer vores nummer til at stå dernede i. Og det bliver så nummer 3. Det, der kommer til at ske næste gang, hvad er det? Spørgsmålet er, om vi ikke lige skal tage det der senere. Hvad er det så nu? Jeg havde en lille idé om, at vi skulle lave det samme, som vi gjorde sidste år. Op til jul. Kan du huske, hvad vi lavede der? Der lavede vi brænder på vinterprojektet. Ja, der lavede vi på hånden. Jamen, den for året før kendte, det er jo der, vi... Altså, jeg tænker, der er dem, der står inde ved siden af den, de skal ud og hente reservedel ud på lager på et tidspunkt, så vi kan få held til at trække den her ud. Og ham, der plejer at sidde inde i glasburet, der bestemmer, han er taget hjem, ikke? Ja. Jamen altså, det ved du godt, det behøver du ikke sige til mig 2 gange, det der. Vi skal lige have batteriet, har jeg haft pillet af for nogle tid siden for at lade det op og sådan noget, så vi skal lige have sat batteriet på. Okay. Jeg ved heller ikke, om vi kan springe det dæk der. Det må vi lige se. Det skal sætte ind på mandevognen. Hvad tænker du, den skal jo køre for sådan at blive holdt kold? Men jeg tænker, at vi har sådan en blæser. Nå. Jeg kunne godt lige hjælpe lidt, ikke? Fed. Jamen, vi ses om 5 minutter. Forsvind. Nej da, er vi klar? Henter I lige nødt til at sætte batteri på. Jeg filmer lige så. Må du tage det der? Nå. Men nu så han jo nok lige ved noget. Han er lidt svær glad med den her. Ja, han blev sgu heller ikke glad sidste år. Ej, det var ikke det fedeste, synes jeg. Prøv at se det. kan man da kalde julebrænder, når du brænder, eller hvad?
Jeg tænkte, nu må det bare snart springe det dæk der. Hold da. Men okay, det var et helt nyt dæk. Ja, det var